Hej og velkommen til endnu en video. Der er faktisk sket noget helt, helt fantastisk. En kvinde, som jeg har mailet med nu i et godt stykke tid, også som jeg har haft billede af på min mobil, hun ser faktisk pisse godt ud. Det gør hun, det må jeg desværre indrømme. Altså, det kan jeg ikke løbe fra, lad mig sige sådan. Vi har næsten lige snakket godt 3 kvarter telefon, og hun er bare så dejlig at snakke med, hun er. Det er simpelthen på sådan en plan, så jeg ikke lige helt selv fatter det endnu. Selvom det kun er venner, så er det alligevel, jamen, jeg er bare så fantastisk glad lige nu, jeg er, fordi hun var bare så utroligt dejlig og rar at snakke med, og vi var simpelthen bare på bølgelængde. Altså, vi forstod begge to, hvad vi hinanden sagde og alt det der, så altså, jeg glæder mig virkelig meget til, at vi i hvert fald skal mødes. Det glæder mig ufattelig meget til, så det var faktisk bare lige det, jeg lige vil dele med dig, altså, fordi det er bare så fantastisk, så ja, jeg ved ikke, hvad jeg sådan lige vil nu, om jeg simpelthen vil spille guitar eller hvad jeg vil. Altså, jeg synes bare, det er helt vildt fantastisk, og ja, jeg kan næsten ikke vente til, hvor jeg simpelthen skal mødes med hende. Altså, jeg er bare simpelthen så glad nu, fordi at man kan i hvert fald sige, at jeg føler mig lykkelig. Det må jeg faktisk indrømme. Fordi sådan lige nu, der kører hele hjernen bare. Altså, jeg kan ikke lige se helt fat det lige nu. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig mange tak for, at du har valgt at kigge med. Og på gensyn næste gang, jeg uploader en video. Hej!